Hvad er de 3 største forskelle Ringkøbing og Aarhus? Ja, altså, jeg synes i forhold til sådan, for det første fremmest med butikkerne, at Ringkøbing er jo bare lille, så der er jo for eksempel sådan noget med, hvis man skal til frisøren, så er der ikke så mange valgmuligheder, og så er det dyrt i forhold til hvad jeg har set, der er i Aarhus. Og så bare generelt, ja, altså jeg vil sige, ude på gaden synes jeg, folk er lidt mere sådan reserveret, når man skal med offentlig transport i forhold til Ringkøbing, hvor det tit er, at man kan møde nogen nede på gågaden sådan rent tilfældigt. Og så også, at ja, så også bare generelt, at der er sådan et ungdommeligt flow i Aarhus, sammenlignet med Ringkøbing. Så det er vel det, jeg synes mest. Ja. Tak.